video om, hvordan man bruger multi i e-bog. Jeg er blevet spurgt et par gange med, hvor ligger det, og kan man få det til at ligge på skrivebordet. Og det vil jeg lige vise jer, hvad vi gør, så det bliver smart. Alt, der hedder links på skrivebordet, det er ikke smart, fordi det kun er i et klasselokale. Så det er svært at håndtere. Så i stedet for, så lægger vi linksene et andet sted. Og dem lægger vi inde på vores egen hjemmeside, som er startforsiden. Og vi bruger den, der hedder det blå E, altså den hedder Edge. Det blå E, den er god til multi-e-bog. Så hvis vi lige starter med at klikke på den, så vil den ryge ind på Hors Skole side, der hedder hors.dk/links. Og det er fordi, der ligger genveje hernede. Der ligger nogle genveje til nogle forskellige ting hernede. Der ligger så til multi 1A, multi 1B og multi 2A. De links, de ligger og er ens på alle de smartboards, vi har, og de er nemme at håndtere, så de bliver korrekte. Nu tager vi den, der hedder multi 1A, og så står der her, at vi kommer ind i multi 1A. Så logger vi lige på. Hvis man ikke logger på, så får man ikke alle funktionerne. Så er vi logget på. Nogle af jer er måske kommet ind i en e-bog af de her, som har flere funktioner hernede, end den her har, som ser anderledes ud. Det er fordi, det er en gammel version. Det her, det er den nye version. Og den ser sådan her ud, og det er den, vi skal benytte os af, fordi den er den bedste. Der er jo selvfølgelig pilene for at gå frem og tilbage til siden. På siden. Og så er der zoom-knap. Og så er der den, der hedder visning. Den, der hedder visning, den kan gøre, så man ser to sider, eller at man tilpasser siden, så det passer til. Så man kan sætte en enkelt side, og så kan man tilpasse den, så en hel side bliver vist. Og så kan man scrolle i den. Hvis man så vil skrive i den her, så kan man i Edge, altså den blå her, det blå E, som noget unikt i modsætning til de andre browser, der kan man skrive herinde. Man kan også skrive med det, der hedder Smartboard, hvor du bare gør det automatisk, men det er ikke altid godt. Hvis det er godt for dig, så brug det. Men ellers, så prøv at bruge den her blå her. Og så, hvis vi nu siger, at vi skal skrive noget her, så oppe her i højre hjørne af Edge, der er sådan en pind. Når man klikker på den, så kommer der en ny lille bar frem, hvor man kan få lov til at skrive. Den tager simpelthen et billede af det, du ser på internettet, og så kan du få lov at skrive i det. Og den er sat lige nu på pinden, så vi burde godt kunne skrive 4 her, sådan der, og 5 der, og A her. Der er også nogle andre funktioner, som at markere, sådan der, overstregning, og der er sikkert også farve og tykkelse af den pind. Der er lidt forskelligt. Når så man er færdig, fordi det her er et billede, så trykker du bare på afslut oppe i højre hjørne. Så er det slettet, og du går tilbage til siden. Jeg ved ikke, om vi skal gemme noget af det, men det har jeg ikke taget udgangspunkt i her, at I skal. Så vil vi sige, så kan vi klikke videre til næste side. Sige, den vil vi gerne have i stor. Så det tilpasser vi. Vi scroller lige ned til det vigtige del her, og trykker herom igen. Nu har vi mellemlæg bare fremme, og så kan vi tegne. 4 plus 5 lige med 9. Vi kan også lægge en note her. Den dropper vi, den har jeg ikke testet. Hovedsageligt så er det nok den pind der, man skal bruge. Sådan, det er faktisk det. Det er kun den blå. Brug den. Den blå i til det her. Jeg synes klart, det er den bedste måde at bruge multibogen på, multi-e-bog på.
Så jeg synes, det er sådan, I skal bruge det.